velkommen til endnu en video fra Aarhus Osteopati. Jeg hedder Martin, og jeg arbejder i vores Herning-afdeling. Det her er min næste video i seancen omkring osteopati i forbindelse med paddel, og hvordan osteopatien kan hjælpe dig som paddelspiller, hvis du enten døjer med skader, gerne vil forebygge i forhold til skader, eller bare blive klogere på, hvad osteopati er, og hvordan den kan optimere dit spil som paddelspiller. Det vi skal snakke om i den her video, det er lidt om, hvad er det for nogle ledområder i kroppen, som er særligt udsatte, når vi spiller paddel. Og så skal vi snakke lidt om også, hvordan paddelspillet generelt set påvirker kroppen. Så lad os komme i gang. Hvis vi sådan snakker lidt om, hvad er det for nogle områder, som kroppen skal bruge, når vi spiller paddel. Man kan sige, at paddel er et dynamisk spil, så der er mange retningsskift, det går hurtigt. Du skal kunne reagere spontant og så videre. Så i den forbindelse, jamen helt basic, så ved vi, du skal jo holde den i et eller andet, den catcher, ikke også, eller bat. Så håndled, underarm, albue og skulder, fordi du skal også kunne slå til den. Det er området, der er særligt udsatte. Det næste, vi så tænker i forbindelse med, når du skal bevæge dig frem og tilbage, du skal ned og hente noget i krogen og så videre. Hvad skal sørge for al den bevægelse? Det skal blandt andet din rygsøjle. Nogle områder i ryggen er bedre designet til at kan lave rotationer. Nogle kan bedre lave sidebøjninger. Og nogle har det bedst med at lave forbøjning og bagoverbøjning. Så igen, rygsøjlen, når du er ude og skal hente bolden forskellige steder, når du skal vride rundt og lave en baghånd, eller du generelt skal fyre den af et forhåndslag. Næst efter det, så kommer vi ned til hofter selvfølgelig, men særligt også knæ, fordi der er vi tilbage til igen det her med retningsskift og vride rotationer, som kommer med. Til sidst så har vi ankelled og fødderne generelt, bevægeligheden i fodersknogler osv. Så igen, på grund af alle de her forskellige dynamiske bevægelser, der skal laves med paddel, så er der altså selve lemmet, hvor vi holder, hvad skal man sige, om battet, som vi bruger til at slå med. Rotationerne, som skal ske, når vi slår og bruger kroppen, det er rygsøjlen. Og så nedad, det der skal få os til at komme frem efter den, det er så knæ, ankler, benene generelt, ikke også? Så hvad er det, der sker, når det er, at vi spiller paddel? Jamen det er jo, at vi skal sammensætte alle de her bevægelser i forskellige kombinationer. Og igen, som jeg har nævnt, retningsskift, rotationer, vrid, uforudset bevægelser egentlig, fordi at du kan lige pludselig skulle parere, fordi at din modspiller sender den afsted. Du er lige ved at få den i hovedet, det skal du parere for, eller du skal nå at flytte dig, fordi at den skal ramme banden, og du skal sende den videre. Du skal ned og hente den dybt, og så videre. Ikke? De her ting, det er det, der gør, at de her led, som jeg har beskrevet, bliver særligt udsat. Så hvad er det igen, der er vigtigt, når vi snakker det? Det er optimal bevægelighed. Det er optimal også blodforsyning, faktisk. Sådan at når vi er ude og lave de her bevægelser, at musklerne kan præstere optimalt, det er, at vi kan få transporteret affald væk fra området osv. Og særligt også, når vi snakker ophæling efter spillet, så er det rigtig vigtigt, at systemerne fungerer godt. En ting det er, hvad du spiser, det har selvfølgelig noget at sige også, og hvor meget du får restitueret, inden du skal ud til træningen. Men der kan så være forskellige forudsætninger i kroppen, der gør, at det system særligt, som skal være med til at få transporteret affald fra et område, og videre rundt, så blodet kan blive renset, og der kan komme ny blod ud igen med næring til ekstremiteterne og alle de andre processer, der nu skal foregå. Det system kan altså også være påvirket af, hvis der er manglende bevægelighed et eller andet sted i systemet. Og det er også her, at vi som osteopater kan gå ind og hjælpe jer. Så vil være mere specifik på at se, okay, du kommer ind med en skulderskade for eksempel. Jamen, vi er nødt til at undersøge din hånd, fordi det er så her, at når du holder battet og slår til bolden, det er der den første impact, den kommer. Hvis det her det ikke bevæger sig ned i håndledet, når man så vil rulle videre til albuen, og så videre op igennem systemet. Så vi vil tjekke din albue, vi vil tjekke din underarm, som også står for stødeabsorbering. Vi vil tjekke din albue,
Og så er vi så til sidst endt op omkring skulderen, som er det problem, du egentlig kommer med. Men vi er nødt til at sikre os, at alting kan bevæge sig ud i de primære first movers, kan man næsten kalde det, ikke også? Altså der, hvor impactet kommer først, inden det så bliver sendt videre op til skulderen. Og lige sådan med ryggen, kan den bevæge sig, for vi har jo noget, der hedder skulderbladet herinde, som skal kunne glide, når du skal lave dine rotationer og slag. Så igen, helt kort, det var bare lige lidt igen, hvad er det for nogle områder, der bliver særligt udsat, når vi dyrker paddel? Hvad er det for nogle ting, vi skal opmærksom på? Og hvad er det for nogle ting, vi som osteopater vil gå ind og kigge på, når vi snakker en paddelspiller, der kommer ind med problemer, eller har noget viden, de skal have svar, eller har nogle spørgsmål, de mangler viden til at få svar på? Tak for det. Thank you.